Velkommen til vores undertøjsshow. Den næste halve time, der vil vi vise undertøjet igennem lidt over 100 år. Og hvorfor er det, vi skal kigge på undertøj? Jo, det er jo fordi, at det at være kvinde er ikke noget, som man bare er. Det at være kvinde, det er noget, man bliver. Altså, det er et kulturelt produkt at være en rigtig kvinde. Det var sådan, Simone de Beauvoir sagde det dengang, og det er jo sådan set rigtig nok stadigvæk. Det at være en rigtig kvinde, det er i forhold til de her idealer, som man kan have. Det at være en rigtig kvinde, det er noget, der er gjort ved i forhold til nogle vedtagne konventioner. Og vi starter her med at se, hvordan de her vedtagne konventioner, hvordan den rigtige kvinde ser ud i midten af 1800-tallet. Vi starter med at se, hvordan de bliver gjort til en rigtig kvinde. Thank you.
Jo. Først så kom Ditte ind i før en chemise, altså sådan en slags underkjole, som man har haft inden under det meste. Og grunden til, at hun så kom korsettet udenfor der, det er fordi, at ellers så snører korsettet i huden, så man skal have et eller andet, som beskytter huden, og der skal man altså have en chemise indenunder. Ude på sit korset, og hun havde det her taljefremhævende korset, altså virkelig en timeglasfigur, hun skal have. Uden på sit korset, der har hun heroppe i toppen fået et overliv. Det er sådan en, der beskytter hendes tøj mod det her skarpe korset. Korsettet, det kan jo have en masse skarpe kanter, og det er ret barsk i virkeligheden. Det er ikke sådan noget, som vi ellers ville tænke en yndig lille ting, man kan rende rundt i sit boudoir. Nej, det her, det er et funktionelt instrument, der skal stramme hende ganske meget ind. Nedenunder, der har hun så fået et par mamelukker. Jeg ved ikke, om I lagde mærke til det. Det var et par åbne mamelukker. Det vil altså sige, at der ikke er nogen bund i. Og man kan jo tænke, jamen hvorfor går sådan en dame rundt med bundløse trusser? Jo, en dames ædlere dele, det skal altså gerne ventileres. Man var faktisk lidt i tvivl om, hvorvidt det var hygiejnisk at have lukkede bukser på. Man snakkede meget om det her omkring århundredetallet, da de begynder at have de lukkede bukser. Derudover, der har hun så sit store skørt, og så har hun sit skørt med stiver, sit krinolineskørt, og til sidst sit bomuldsskørt, som ligesom hjælper på det hele og får kjolen til at lande ganske elegant. Jeg synes, at vi skal give både Ditte og Frøken Sørensen en hånd. Tak. Det er en natkjole om natten, det er en underkjole til de kolde dage, og så er det altså også, hvor man har bare et skørt udenover, så kan det også godt være en bluse, en kortærmet bluse også til de varme dage. Så den kan simpelthen den hele sådan et underskørt. Og hvad har hun så haft på inden under sit underskørt? Ingenting, fordi en dames ædredele skal jo ventileres. Omkring 1910. Korsetterne, de ændrer meget i fason. Vi har haft den her timeglasfigur, vi så tidligere, og man har også været igennem den her fason, hvor man simpelthen får et såkaldt duebryst, hvis du lige lader siden til på dig, så kan man godt se, hvordan vi har den her meget lange, slanke figur, og barmen ligesom skal stå ud som sådan et duebryst. Det er vigtigt her på det her tidspunkt, men vi er faktisk ikke i den her vilde ekstrem, som der var omkring århundredeskiftet. Nu her i 10'erne, jamen, så er det faktisk en meget naturlig, vil mange sige, kropsfasong, vi har der. Og læg mærke til, at hun jo altså har de lukkede bukser på. Og det er jo også muligt for hende at gå rundt med de her lukkede bukser, fordi hun ikke har så mange skørter, hun skal gå rundt med. Fordi en ting er, at det er utroligt praktisk, når man har de her store skørter, man så bare lige kan sætte sig, når man skal det, som man skal indimellem. At man så bare lige kan sætte sig uden at stå der og hive op i skørter og underkjole, krinolinestativer og det hele, og så også skulle hive ned i sine underbukser eller mamelukker samtidig med. Nu har hun jo så indenunder her, hun har både overlevet og sin chemise. Indenunder har vi puttet hendes mamelukker i dag, men det er altså kun fordi, at I skal kunne se korsettet.
i virkeligheden, så har hun altså korsettet, eller mamelukken uden på korsettet, fordi ellers kan hun jo ikke komme til. Man kan ikke tage korsettet af, før man skal på toilettet hver eneste gang. Det kan man simpelthen ikke arbejde med. Tak for det. Vi bevæger os op mod 20'erne her. Man kan se, det er to kombinationer, vi har med at gøre her. Altså igen, undertøjet, det bliver mere og mere praktisk. Det bliver lettere og lettere at bevæge sig rundt i. Så er det en kombination som denne her, som ligesom er den første. Hvis du lige åbner den her. Så kan man godt få fornemmelsen, den der fedtmule afdeling her. Så kan man lige åbne ned her. Og det er rigtig smart, fordi tøjet begynder at blive slankere og slankere og sidder tæt til kroppen, så derfor er det vigtigt, at undertøjet ikke fylder for meget og buler alt for meget. Det er virkelig noget, der gør sig gældende med det her tøj. Herovre, der kan man se, hvordan kombinationen den er blevet endnu mindre. Den er åben i bunden, ellers så ligner det sådan set bare en sært eller en chemise, som vi har set på tidligere. Og bemærk venligst, taljen, den er begyndt at flytte sig. Lige omkring 1. verdenskrig, der siger man, at man holder op med at bruge korset. Det gør man jo i virkeligheden ikke, fordi man i virkeligheden stadigvæk har korsetter, ikke? Men for Marius vedkommende er det simpelthen muligt, at man har korsettet af fra 1. verdenskrig. Man kunne jo ikke gå rundt og gå på arbejde, som der var mange kvinder under 1. verdenskrig, der skulle og så også have korset på. Så det bliver første gang, hvor man simpelthen får lov til helt frit at smide korsetterne. Man har ikke plads til så meget undertøj. Vi kan se, at det første her, det er en silkekombination. Altså sådan en med bund og top i. Der er ikke noget, der større og strammer foran taljen. Og det er jo rigtig praktisk, når man skal have de her kjoler på, som sådan set heller ikke hverken viser talje eller noget. Fordi i 20'erne, der er moden fuldstændig anderledes end i 10'erne. I 10'erne handlede det om stort hår og stor barm, slank talje og fødedygtige hofter. I 20'erne, der er det fuldstændig det modsatte. Det er den androgyne krop, vi sætter pris på. Det er den sådan drejede og meget slanke krop. Og der skal altså ikke være særlig meget, der former. Man kan se, hvordan hofterne de tit bliver arrangeret helt anderledes steder. Altså nede om, eller taljen bliver arrangeret nede omkring hofterne. Hofterne, der er fokus på den her slanke linje. Her kan man også se, hvordan undertøjet mamelukken er blevet helt lille bitte. Og til den, der hører sådan en lille top. Man vil næsten kalde det en BH, men i virkeligheden er der ikke sådan rigtig en BH endnu, som vi vil kende det. Det er nærmest bare en bandage, som snører ind, for man skal ikke have alt for stor og fyldig barm på det her tidspunkt. Man kan sagtens forstå, hvorfor man synes, at de her piger, de har været våget. De har iført sig de her Charleston-kjoler, danset til de her vilde rytmer, som kom fra Nederland. Og i det hele taget har de danset med de her spænd. De lod sig ikke føre af en mand.
Nej, al den frihed, som man havde fået under første verdenskrig, den ville man altså gerne blive ved med at have. Og kvinderne i 20'erne, de er frigjort, som man ikke har set det tidligere. De kan med rød læbestift, ejer deres egen seksualitet. De kan finde på at iføre sig strømper, silkestrømper, så man rigtig kan se de sexede ved deres ben. For aldrig havde man set benene før. Der kunne man få lov til, hvis man var heldig, at få et lille kig ned til smalbenet. Men nu fik man lov til bare at se på benene, og det var vildt og sexet. Det er altså en sexy periode for kvinderne, og de er meget frigjorte. Og det er også tidspunktet, hvor Tit Jensen tager rundt i Danmark med hendes foredragsturné. Debatterer om, hvorvidt at kvinder faktisk har ret til at bestemme over deres egen krop, eller om det, som det tidligere altid havde været, var mandens naturgivende ret, at han bare kunne gyde i sin kone og ellers lave de børn, som han havde lyst til. Det var Tit Jensen ikke enig om, og de her 20 kvinder, nej, de synes altså heller ikke det sådan. De vil have ret til deres egen krop, ret til deres egen seksualitet. I Wall Street i søndag eller i slutningen af 20'erne, der ændrer hele det her kvindebillede sig. Nu skal det ikke være de her frigjorte flapperpiger mere. Nej, nu skal det være kvinder, der skal tilbage til kødbuddet. Hvorfor skal alle de kvinder også gå rundt og have arbejde, når deres naturlige pligt i virkeligheden er i hjemmet, der hvor deres kald er, med deres børn og deres familie og i det hele taget husholdet. Og der kommer sådan en ny feminin bølge ind med 30'ernes tøj og 40'ernes tøj. Her der kan man se den her meget praktiske 40-undertøjsmode. Her kan man begynde at se noget, der faktisk ligner en BH, som vi ville kende. Tidligere så var det at have en byste, det var en og samme enhed, kan man sige. Og en bysteholder, den holdt på begge ting. Det var en enhed på sættet, der holdt på det. Men efter 30'erne, jamen der bliver det almindeligt, at man har BH'er på med to skåle i, altså en til hver frugt, som kan sidde lige der. Det er meget praktisk i 40'erne, og det er jo fordi, at kvinderne, de skal jo altså også igen, ligesom under 1. verdenskrig, så under 2. verdenskrig, der er meget hårdt arbejde. Det er meget praktisk, og man kan også se det her blandt andet på farven. Den her fine laksefarve, som simpelthen går igen og igen alle steder. Man havde rigtig svært ved at få vasket. Man havde mangel på sæbe, så derfor var det smart, at man kunne iføre sig undertøj i de her fine farver, som blandt andet også kunne holde længe mellem hver vask. Her har vi et korselet, ganske praktisk ting. Der er elastik her om bag, eller i siden. Det er en god type bomuld. Den former lige så elegant kroppen, uden at være alt for upraktisk. Nedenunder har hun de her vældige underbukser i en god, kraftig bomuld, dobbelt bund og lodden rav, noget der virkelig luner på en kold dag, og så har de begge to de her strømper i mercialiseret bomuld. Altså det her, som var rigtig praktisk sidestærkt, og man kunne sidde og sy lidt på dem selv, hvis man havde brug for det. Underbukserne her, de er også i den laksede farve. Hvis man havde valgt den her anden model, den brune farve, jamen så gik de under navnet chokoladebuks. Så kan man selv tænke over det. Sådan et sted, hvor
man kunne få for eksempel mønstre til at lave undertøj. Der bliver færre og færre undertøjsting, man kan købe i butikkerne, så derfor så kan man i flittige hænder få masser af opskrifter på, hvordan man lige strikker sig sæt her. Og det var rigtig dejligt til de kolde vintre, der var i krigen. Et skønt lille undertøjsæt havde man en sweaters eller en cardigan, for meget kunne man travle den op, og så kunne man ellers strikke sådan et lille skønt sæt her. Alle underbukserne er, som I kan se, ganske lange, og det hænger jo også sammen med, at det altså på det her tidspunkt stadigvæk kun er strømper, man har til strømpeholder eller hofteholder. Så derfor er det altså meget rart, at underbukserne går helt derned til, så man ikke får det her stykke med bare, som godt kan være ganske koldt på en vinterdag. Her ved siden af, der har vi så et spirale prøvekorset. Nu sagde jeg godt nok, at det her med at have korset på, det forsvandt under 1. verdenskrig. Det gjorde det altså ikke i virkeligheden. For rigtige fruer, de gik selvfølgelig med noget, der ligesom holdt på formerne. En rigtig kjole glider bedre på en god korsettering, kan vi alle sammen huske fra Matador. Og hvis man skulle have sig et nyt korset, så kunne man invitere spirale korsettere, som kom ud og tog mål med sådan en her. Den kan indstilles og justeres på alle leder og kanter, så man kan få lige præcis det mål, som man selv gerne vil have til sit eget korset. Holder mange gange og med dobbeltbund og noget fra, nu skal det også være lækker. Og de nye nylonmaterialer gør det muligt, at mange kvinder får de her undertøj, der ser helt anderledes dejligt ud, så er man klar klædt på til at blive klædt af, som man sagde. Hjemme og være sin mands status, som hun var sin mands statussymbol. Det kommer igen i 50'erne. Aldrig har der været flere hjemmegående kvinder, og de skulle gerne se yndige ud. Der var de her gammeldags symboler. De havde igen korsetter på, de havde skørter med stiver på, og så denne her sådan, torpedo-BH, så alting struttede lige en skyld. Det har været muligt også at få et lille arbejde, hvor de kunne tjene til nogle nye goder.
Og der kunne man iføre sig noget lidt mere praktisk. Stadigvæk ganske formet. Vi har det her meget, meget faste net, som man former. Og herindunder, der kan man se, at man har simpelthen også til en lille strømpeholder derindunder. Så en meget faste net, faste elastik, men samtidig en ganske praktisk buks, som næsten minder om strømpebukser. Og nu er det altså ikke det her med torpedobønder mere. Nej, naturlige look, og gerne sådan noget, der ikke viser for meget sex. Hvorfor skulle kroppen ikke bare vises frem, som den var? Hvorfor skulle den formes på alle mulige måder? Nej, nej. Nu var det altså det naturlige look, der var det interessante. Og derfor har hun ikke noget indenunder. Som man kaldte det, jamen så dyrkede man sin krop, og undertøjede den så det her smukke pynt på kroppen. Man får selvsiddende strømper, man får, så derfor er det ikke nødvendigt at hofteholder på, som andet end pyntegenstand. Mange af de her gamle symboler, de kommer igen, og man kan bruge og lege med de her gamle kvindesymboler, lige så tosset man vil i den her postmoderne æra. Og det er faktisk det, hvor vi stadigvæk er. Man må lege og gøre lige så tosset man vil med undertøj og med kvindesymboler. Og med de ord, så vil jeg sige tusind tak til jer, og håber, I giver alle pigerne en god hånd. Baby.